Wow, alle sammen, stop lige, hvad end I er gang i. Kraus uploader 2 dage i streg. Ja, det er præcis det, han gør. Det er vildt, at det kan være en ting at fejre. Men hey, anyways, boys and girls, som I kan se ved skærmen her, så skal vi tilbage igen med noget FIFA. Og i videoen i dag har potentiale til at blive enten ret fin eller utrolig slem, fordi det vi skal i dag, som I kan se her, hvis vi går ind, det er, at jeg har lavet en garanteret Prime Icon Pack. Vi har den her henne. Den åbner jeg selvfølgelig, men det jeg gør endda, jeg har de her 10 andre pakker. I de her 10 pakker skal jeg på skiftevis gætte, om den spiller, jeg pakker, er højere eller lavere rated, end den spiller, jeg pakkede i pakken før, hvis det giver mening. Altså den spiller, der kommer frem, når man åbner pakken. I den pakke bagefter skal jeg gætte, om den spiller er højere rated eller lavere rated. Og så handler det egentlig bare om, at jeg skal gætte flest korrekte. Hvis jeg ikke gætter flest korrekte, well, så er jeg tabt, og så skal jeg kviksælge mit Prime Icon Pack. Hvis jeg gætter flest rigtigt, så må jeg selvfølgelig bare beholde det helt normalt. Jeg håber, det giver nogen mening for jer. Er det her en fuldstændig latterlig dum idé? Ja, det er det. Gør jeg det alligevel? Ja, det gør jeg. Så ja, uden at spilde mere tid, skal vi egentlig bare komme direkte i gang med det. Det jeg gør, det er, at jeg starter med at åbne den her sjældne 75 plus spiller. Hvad end jeg får i den, det er det, jeg så skal gå ud fra i den næste pack og gætte, om det bliver højere eller lavere rated. Vi starter ud her. Vi starter ud med board, okay, hey. Ret decent. Er det Jimenez? Nej, det er Quartes. Okay, 83 rated. Den er ret irriterende at starte op på faktisk, men okay. 83 rated har vi altså i den første her, så det går ud på nu, det er, at i den næste pakke, jeg åbner, skal jeg gætte, om spilleren er højere end 83 eller lavere end 83. Og vi går egentlig bare igennem pakkerne, som de står i rækkefølgen her, så jeg ikke sådan kan vælge specifikt, hvilke pakker og sådan noget der. Vi tager præmie guldpakke. Jeg caller, at spilleren bliver lavere rated. Let's go. Det er ikke et board, vi starter godt ud. Det betyder også, at det er mindre end 83. Det er Donny van de Beek, let's go, i sin transferversion til Everton. Og det vil altså også samtidig sige, at det er en korrekt til mig. Vi tager den næste, vi skal gætte højere eller lavere end 81, og jeg vælger at gå med en lavere. Vi tager en lavere rated her. Lidt et sats 81, den ligger også sådan ret dumt. Og det er fucking board. Godt det er. Det vil sige, hvad får vi? Vi får Carles, lol, okay, 84 rated, decent nok. Så vi får en højere rated end 81, hvilket betyder, at well, det var så en forkert. Vi fik 2 spillere. Okay, slap af EA, det er fint nok altså. Lad være med bare lige at give noget salt i såret her. Vi får en Honda også. Okay, lad os gå. Under alle omstændigheder, rimelig fornuftig pakke det her. Man kan sige, at de her 2 pakker her, vi garanteret få en 82 plus ligegyldigt hvad. Så det er nok bedst, jeg åbner dem efter hinanden. Så det gør vi her. Om jeg får en lavere end 84 rated, det siger jeg, at jeg gør. Jeg korter, at vi får lavere end 84. Hvis rating er det samme, hvad fanden gør? Det er en fucking walkout. Okay. Er det Toni Kroos? Det er fuck. Bro, hvorfor får jeg højt at spille nu? Det er for en gangs skyld faktisk ikke. For en gangs skyld vil jeg faktisk være tilfreds med bare at få en lortepakke, som I altid giver mig i. Men nej, I hører, jeg vil have en leverage spiller, så jeg giver mig en højt spiller. Fuck off! Men AOA, 88 kroner, det er faktisk ret decent, altså jeg kan bruge det til at lave spil. Vi tager det. Alting til betragtning vidt. Jeg troede ikke, det var noget spændende der, det var det ikke engang. Hvad fanden er det her? Man of the match, UEFA Champions League. Okay, cool. Han går sikkert ikke for noget som helst. Niks. Vi kan kviksælge ham. Ja, det var så lidt noget fuck det der. Vi får en 88 rated, som igen er højere rated end 84. Vi kortet lavere. Det vil sige 2 forkerte nu. Den her, der er no way for højere end 88. Den burde være rimelig nem. Jeg siger, vi får en lavere rated end 88. Hvis I ikke kommer frem nu og bare giver mig en eller anden fucking, altså Cristiano Ronaldo eller sådan noget shit, well, så vil jeg faktisk egentlig have det meget fint med det, når man tænker over det. Vi får faktisk en walkout, eller hvad? Er det en walkout? Er det... Okay, det er ikke en walkout. Det lignede bare lige meget kort. Igen, fordi kameraet egentlig kommer sådan skævt ind. Jeg har ikke styr på det, men netop ser det. Jeg troede lige, jeg skulle til lige at lave AO Crafts. Det skal lige hurtigt siges, hvis spilleren, der kommer frem, er den samme rating som altså den spiller, jeg pakkede før, så er den bare ugyldig. Altså, så får jeg den hverken rigtig eller forkert. Så bare rolig. Well, det var endnu en korrekt gættet pakke. Det står 2-2 nu samlet. Spændende er det. Og jeg skal lige se, om der er flere, der har garanteret rating i sig. Der er den her, der har en garanteret rating. Og det er faktisk det eneste. Well, burde vi så ikke lige åbne den først faktisk? Også fordi så resten, de giver ikke nogen garanteret rating overhovedet. Så her skal vi gætte over eller under 83. Den er svær, fordi vi er jo garanteret 81 plus ligegyldigt hvad, men det kan så også blive kun det. Jeg vælger at gå med en lavere end 83, jeg vælger at gå med en lavere. Please. Are you actually kidding me? Altså hvorfor nu bro, hvorfor nu? Hvad er det her? Luis Suárez, lad være at stå og danse, jeg gider ikke se på det. Suárez, lad være, Suárez, stop, lad være, jeg siger stop, Suárez! Tak, det var fandme på tide. At vi legit bare får en 8... Bro, resten af pikken er elendig. Den er elendig. Og I er bare sådan, Ayo, Kraus, han kan måske kviksælge en prime icon. Vi giver ham lige Suárez. Fuck off. Jamen, det er fuldstændig vanvittigt det der. Jeg kan simpelthen ikke magte det. Men igen, det gør det også let nu. 88. Der er no way, vi får en over 88 rated. Vi åbner den næste pick. Jeg caller lavere rated. Hvis vi bliver fucked up her, altså, så overgiver jeg bare med det samme. Vi får en inform. Det er no way, det så er højere end 88. Fordi ja, præcis. Vi får Kueva, whoever the fuck that is. Men 89 rated. Den var easy, okay. Og så skal jeg lige sige, at det kan godt være, at 82 af ham af Çalhanoğlu er højere rated, altså 82 rated, end ham her Kueva her, men han tæller ikke. Det er 79 rating, vi går ud fra igen, fordi det er spilleren, der kommer frem. Bare lige så vi med på den. Altså, det er ed og mame tæt, det her. Den står 3-3. Vi har 3 pakker tilbage, der skal gættes her. 2 af dem skal være rigtigt gættet. Vi tager den første her. Højere 79 rated. Det skal det være, det skal det være. Vi siger ja, vi siger højere end 79. Let's go. Og vi får den jord, hvor der tror vi spiller. Okay, thank fucking god for det. Thank fucking god for det. Jeg troede lige et meget kort øjeblik, da der ikke kom noget specielt noget af et eller andet board eller et eller andet fyrkeri frem. Okay, vi har styr på det, men det er svært, fordi Torfish rated, den er også bare, den ligger så meget lige i midten. Den ligger så meget lige, men den er rigtig svær at gennemskue, eller at gætte på den næste her. Oh god, det kan meget vel ende med, at det er den sidste pack, det hele skal afhænge af. Fuck, hvad skal man kalde? Torfish rated. Jeg siger det bliver højere. Come on EA. Please for en gangs skyld, giv os noget godt. Are you actually kidding me? Vi får shorts og kor. Og igen, det er spilleren, der kommer frem. Det er ikke, well, det kan også være ligegyldigt, alt var lavere rated anyways. Det er fucking Okora, der kommer frem. Jeg vil ikke, han stadig spiller fodbold. Det gør han åbenbart. Well, han er heller ikke så gammel, faktisk. Han er kun næsten 30 år, men stadigvæk. Det er jo så at sige, lige nu står den 4-4 uafgjort. Man kan jo så sige, måske er vi rimelig heldige, fordi det kan godt være, at vi blev fucked før, og det var forkert, det jeg gættede på. Men altså, nu gætter jeg jo sjovt nok på, at den er højere rated end 70. Der, altså, det skal den være, right? Hvis vi ikke får en spiller, der er højere rated end 70, sølvspiller, Joseph Kormann, altså så var det også bare meningen, vi skulle tage den her challenge fra starten af. Den står uafgjort, 4-4, sidste bag. Jeg kolder højere end 70 rated. Let's go. Det er nu. Spørgsmålet, om jeg kan beholde min icon pack eller ej, det kan vi. Ja, fucking tak, dude. Vi får LVD fra Mönchengladbach. 79 rated. Come on, man. Det kan noget, det der. Jeg var lige bange for, fordi igen, hvis vi ikke havde fået en sjælden guldspiller, lad os sige, at LVD ikke havde været sjælden, så var det ham her, William, der havde kommet op. Han har så tilfældigvis lige en enkelt rating højere end Joseph Kormann. Det var fandme lige ved at gå galt. Well, det betyder, boys and girls, jeg gættede 5 rigtige, 4 forkerte, og det betyder, at jeg kan beholde min icon pack. Let's go, prime icon. Kunne det ikke være sjovt, det var en fucking ligegyldig shit nu. Jeg har gået igennem alt det her, bare for at få et icon, jeg ikke kan bruge til en skid. Anyways, skal vi ikke gøre det? Lad os åbne det, come on. Det skal lige det siges, i går var jeg hjemme med min lillebror. Han åbnede, og jeg laver ikke sjov, 100% hånd på hjertet. Han åbnede sin prime icon pack, han fik R9. Fucking R9 prime. Hvis jeg får noget, der er elendigt her, så gider jeg aldrig se sammen igen. Så det her, det afhænger af mit forhold til min lillebror lige pt. Okay, lad os hoppe ud i det. Lad os se, hvad det bliver. Come on. Spanien. Centerback. Carles Puyol. Er det godt? Er det skidt? I don't know. I don't know, man. Er det godt det her, eller er det skidt? Jeg ved det faktisk ærligt talt ikke. Oh my god, det er 70. Det er bare de der 70. Bro, hvis han havde 80 pace, han havde været insane. 70 pace, det er ikke godt. Men han har jo god forsvar, han har god fysik. Jeg tror overalt set, vil jeg sige, det er ikke et dub i hvert fald. Det er et lille L. Jeg vil nok kalde det et lille L. Også bare når du ser, at Spanien kommer frem. Er der overhovedet nogle gode pack fra Spanien? Bro, og så får min lillebror R9. Og jeg får Carles Puyol. Hvad skal det forestille? Man kan sige ligegyldigt hvad, så må jeg beholde ham. Og det er måske okay, jeg kan prøve at bruge ham på mit hold. Who knows? Der er faktisk mange, der har spurgt, hvordan mit hold ser ud. Mit problem er, at jeg har ikke noget hold, ellers vil jeg gerne lave en squad-billeder. Men måske jeg kan prøve at kigge på det. Hey, who knows, hvad fremtiden bringer. I hvert fald noget, som der Jeg prøver at lave en short transition, det fungerede ikke rigtigt. Men anyways, videoen er slut. Det er det, jeg prøver at sige. Videoen er slut. It's over. It's done. Vi måtte beholde vores icon, men inden de end, så viste sig at være sådan lidt... lidt skidt alligevel. Så ja, måske vi vender tilbage igen i næste uge med endnu en slags... Well, det her, det var tænkt sig en fredags pack opening, hvor jeg egentlig fik 2 fucking walkouts i. Og prøv det hurtigt. Jeg fik 2 walkouts. Ret decent faktisk, alting tager betragtning. Det kan bruges til at lave flashbaserer til næste uge, hvor der kommer endnu en fredags pack-opening. Ayo, let's go. Men ja, udover det er der så gerne at sige, end selvfølgelig som altid, tusind mange gange tak fordi, at I så med alle sammen. Hvis I nyder denne video her, så glem selvfølgelig ikke lige at gå ned og smid et like på den. Subscribe, hvis I som jeg. Og vi ses.